her til Bob. Så kommer der noget vind. Og vi gør vind lidt kraftigere. Og så kommer I rundt om Richard og jeg. Og så sætter vi os ned. Og så kommer I så tæt på. Endnu tættere end I kom sidste gang. Det var lige det eneste. Så tager vi det her. Og i den her gruppe i starten. Vi skal hele vejen rundt, sådan, hvis vi når det. Så følges vi ad. Super. Tak. Grupperne var der forskelligt. Og nu ved jeg godt, I ligger ned og næsten måske har lyst til det. Men jeg synes, vi skal rejse os op og tage hinanden i hænderne. Og inden vi hopper ud, så skal vi ligesom sidst. Sådan op. Sådan. Og så alle sammen oppe. Så skal vi hoppe ud. Tak for det. Det er fordi, jeg har nemlig lært Mette en vals. Den med Mette her kan være, hun har en sang til den. Så tænker jeg da, skal vi ikke gøre det alle sammen? Den to par. Jeg springer over det. Så, fantastisk. Så tog jeg det bånd, jeg gerne ville have. Det bånd. Jeg tog det bare ud af hendes hånd, og så gav jeg hende det bånd. Nej, rolig nu. Nu prøver vi en helt anden en. Højre hånd op. Går vi rundt. Og så til højre hånd, sådan det, og så går I rundt. Så går I den her rundt her. Så kommer vi hele vejen rundt. Det går stærkt. Vi skal allerede ind igen. Det går stærkt. Og så laver vi banan. Og hvis det er, så kan jeg også prøve at mærke, om det går stærkere end mig, eller langsommere end mig.
rundt. Kan man det? Ind i en linje. Og så drejer I to omkring. Ja, og så vals med hinanden. Forestil jer, det måske er en blomst eller et træ ned i jorden, godt ned i gulvet, og så stille og roligt begynder at spire. Nu er det jo forår. Som der også er en lille sang til. Og jeg vil lige vise jer, hvad vi skal gøre med kroppen først. Og så skal vi dreje en omgang rundt. Find mange af nu siden af, hvis I kan. Måske tættere på. Og sige, Skal vi have rigtig sammen? I kan jo gå ud. Ja, I måske. I luften, ja. Drej en omgang rundt og sig goddag. Yes. Og man må gerne, vi danser rundt mellem hinanden, så ikke i en cirkel. Det er altså lige det modsatte, vil jeg bare lige fortælle. Pas lige på jeres kroppe, ikke? 3, 2, 1. Eller gå ned og danse ved gulvet, midt eller op. Men altså, I er skide gode til at finde på. Vi kører videre. Og så går Feben bagerst og er slange bagdel, og Annette går bagerst, ikke? Hvis I hjælper mig, må I gerne tage armene, hofterne eller hovedet med. Okay, jeg kan bare ikke se det. Jeg trykker lige her. Hør mig bare. Okay, bare lige så stille. Jeg synes, det var sjovt, at vi kunne lave noget sammen. Det var også sjovt. Ja, alt er jo sjovt.